Okay, mig og Papa vil gerne lave en kanel-challenge. Og den her gang, så er det rigtig kanel. Det her, det bliver... Fandme så meget. Ja. Oh my fuck. Jeg synes, du skal stå lidt væk fra mig. Mads, kan du få lidt... Godt lige. Okay, er du klar, Pau? Ja. 3, 2, 1 nu. Der lugter risengrød. Smager det risengrød? Det smager kanel. Altså, hvad var det, 50? Hvorfor smager det ikke af risengrød? Det lugter af risengrød.